Mit navn det er Thomas Bjørn Lytti, og jeg kommer ud fra Danfoss Universe. Men det er lidt sjovt, vi kalder os Danfoss Universe. Vi har lige ofte gjort, at vi kommer til at hedde Universe, for vi lige blevet en fond. Derfor nu kalder vi os Universe. Og hvorfor er I her på messen? Vi er her på messen, fordi en af vores mål det er at skabe glæde for entreprenørskab, naturvidenskab. Og vi vil helt vildt gerne have, at der er en masse unge, der bliver glade for det. Og så vil vi rigtig gerne vise, hvad vi kan, og hvordan vi kan bidrage med det. Og hvad gør I for iværksættere? Noget af det, vi rigtig meget gør i øjeblikket, det er, at vi gerne blander os lidt i undervisningen for iværksættere. Vi har nogle helt specielle innovationsforløb, og noget af det, vi kommer til at vise jer lidt senere, det er det, vi har stående lige hernede. Det er et lille innovationsforløb, som en skole har lavet for os. Snakke lidt om nogle lejrskoleophold på et tidspunkt. Kan du fortælle lidt om dem? Ja, det er sådan, at nu når vi er blevet fond, så vil vi rigtig gøre rigtig meget mere for skoler. Og vi ved godt, at når man arbejder uden skole, så har man ikke altid råd til at komme på lejrskolen. Derfor har vi lavet en lejrskole nede ved os, hvor man kan komme billigt ned. Og udover det, at man bare kommer billigt på lejrskole, så kan man også få et fagligt formål, hvor man kan vælge nogle af vores produkter nede i parken, få noget til sted undervisning. Og I hørte lidt om, hvad vi gør for iværksætter. Og det, jeg har her, det er en af de helt særlige innovationslinjer, vi har ude ved os. Der kan man blive ansat som innovationsspecialist. Så får man til opgave ude i Danfoss Universe at bygge en ny attraktion til os. Og her har vi simpelthen en elev, der har bygget sådan en kran til os med at programmere inde i den her lille computer. Og lad os prøve at se, om det virker. Og prøv at lægge mærke til, hvad der sker. Motoren, computeren styrer en motor, som simpelthen trækker tingene op. Det er helt fantastisk, at vi kan bidrage til unge menneskers kreativitet. Og så synes jeg også lige, at den skulle kunne køre den anden vej. For det er ikke nok, den bare kører op, den skal også kunne køre ned.